skal sige til min målmand. Man. Kriller, Benji, Nico, Malte, Thomas, Max, Shorty og vi tager en tegning af dem. Det Kriller. Det er Benji. Det er Nico med meget hår. Det er Malte med en fed i hånden, den junkie. Det er Shorty, han har et firkantet ansigt. Hvem er det? Det er Thomas, han har piercing og øjenbryner. Hvor øjenbryner vi der? Og det er Vøs. Fucking svens. Ja, mand. Hvor er Thomas? Jeg er så fed. Jeg er Kriller. Jeg er rigtig fed. Hey, Thomas! Hvor er Thomas? Thomas! Hey, hvad er Kriller, mand? Hvor er Thomas? Hey, mand. Se min nye piercing. Lille bøsse. Ja, men det er en bøsse. Du er bøsse. Lad være med. Jeg er bøsse. Jeg er dine røvkugler til morgen, mand. Jeg er syg. Men lad være, mand. Fuck, mand. Du må stå stille. Ja, mand. Vi skal se noget. Fuck, mand. Det er noget vest. Det er noget vand. Vi brænder dem. Det er selv. Men fuck noget vest. Fuck, mand. Fuck, mand. Vi brænder os selv, men det laver vi, mand. Man, det er mig, hvis skør. Han har aldrig stået med mig. Men fuck. Hej med mig. Det er farligt, det her. Det er farligt. Fuck, man. Man, de har 2 dele nu. Fuck nu, hvad? Vil I se, hvad vi virkelig har? Kom. Fuck jer, for vi brænder også et ansigt, okay? De er så klamme at se på. Dø med. Jeg prøver at kriller. Fuck nu, hvad?